får det ud af det, at jeg kan ligesom komme væk. Her kan jeg ligesom tage ud, hvor jeg har lyst til. Og vil lidt være fri under ens egne rammer. Jeg tænker, at vi starter med at lave kødet. Nu må vi putte pastaen på bagefter. Så har vi været så smarte at tage vores egen lille olie med. Der var nogle sovepiller. Upti. I mors lille krukke. Altså min familie er meget naturmennesker, og vi har haft mange rejser eller ture. Vi har haft vandreture og cykelture. Også hvor vi har lavet meget mad på trænkasser. Det er også noget, der er en stor familieværdi i det. Vi var i Skotland nogle år og bo, hvor vi også var oppe i bjergene og vandre, hvor vi så lavede mad på toppen af det bjerg der. Nu tænker jeg, nu prøver vi noget nyt. Lad os ikke se, om vi kan gøre det, mens den stadig ligger her på. Det er snasket i dag. Ja, prøv nu at se der, den er sgu lige ved at være færdig nu. Vi kan også godt lide, der er lidt fedtkanter med. Det skader fandme ikke nogen. Jeg synes meget, når jeg kommer ud i skoven, så bliver det et form for frirum for mig. Og jeg kan ligesom bare sådan frisætte mig selv, og uden der er nogen rammer for det. Så det er ligesom bare din egen boble, du kan sidde og være i. Stilhed. Der er bare en stilhed, du ikke rigtig får derhjemme i køkkenet, hvis du bor med familie eller venner, eller bor i lejlighed. Jeg synes, det er virkelig frisættende at sætte sig ud i naturen specielt at lave. Altså nu laver vi noget ret enkelt, men det er som om, det bliver lidt lækre af, du sidder herude, end hvis jeg bare havde lavet det på en pande derhjemme. Musikken kunne også godt være et pusterum. Det kunne det da godt. Det er i hvert fald noget, som jeg slapper meget af i, og kan ligesom selv styre, selv at styre og tage ud i skoven. Du spiller jo, hvad du selv vil, og når du spiller alene, skal du heller ikke ligesom høre på, hvordan den andre spiller. Du kan bare sådan spille dit eget. Ligesom når du tager ud i naturen, så kan du også selv vælge, hvor du skal spise, og hvad du skal, fuldstændig hvad du skal lave. Jeg har arbejdet i en café, så når jeg har lange vagter, de er typisk fra 9 til om morgenen og så 10 til om aftenen. Og der kan godt komme mange folk, du snakker med hele dagen, og du skal lave en masse forskellige mad, og det er tit sådan noget mad, som du laver utrolig hurtigt, og der bliver ikke selvfølgelig kærtegnet om det, fordi kunderne skal have noget ordentligt, men de skal også gøre så hurtigt, så du ligesom kan lave det. Så der er fedt nogle gange bagefter at have haft vagt, så jeg tager ud med en kammerat. Og så være lidt blidere ved maden og bruge lidt længere tid på det. Og så ligesom kunne hygge sig og slappe af igen. Jeg synes det er helt klart, når jeg har haft mange af de samme lange vagter i lang tid. Og jeg mister meget den ro, jeg får herude. Jeg tror, den der følelse, som man kan få af nogle gange, er sådan føle, man måske lever i et hamsterhjul, eller det hele er meget struktureret, og man gør de samme ting hele tiden. Det forsvinder lidt ved, at man ved,
okay, jeg kan også bare tage, altså har jeg lyst til at tage det ud til altså et kloster og spise trangia med. Det kan jeg gøre, eller sætte mig ud i en skov, eller tage ned på stranden, eller altså du kan gøre hvad du vil. Hvor det ikke ligesom er de samme altså normer og regler, man følger hver eneste dag. Det synes jeg egentlig er rimelig sundt en gang imellem også at føle. Og det er også noget, jeg tror, jeg vil give videre til min... Altså ligesom mine forældre har givet til mig, så give videre til mine egne børn på et tidspunkt. Fordi jeg synes virkelig, det er en sund tilgang at have til tingene, at altså man kan sgu også selv vælge, hvordan man vil gøre det.